at det var noget, der skinnede ind i. Nu. Jeg har været hjemme, jeg kan se et stort spor af ham. Hvad er det for en nu? Jeg tror, det er en lille vinflaske. Ja, det er en mobil han i det sving der. Det ligger der tit over. Det tror jeg ikke, han kommer hen. Jeg tror nok, han vinder her. Så vi har været i Sønderborg, så kom vi i køen, så sagde hun, mormor, prøv at holde her, så holder det hen, og der fandt jeg 16 flasker, det lille stykke derhen. Og så er vi igen sådan en gang imellem holden derhen. Så det, vi prøver at se, om det der når det hen. Jeg var der oppe på 28 hunde det år, hvor hun førte det. Der var jeg oppe på 28 hunde. Der satte hun jo og skrev op, ja. Man fandt jo. Net tror jeg, 2 år siden. Det var det, jeg så jo, René. Den dag, mormor hun blev begravet der, vi skulle se sten. Der så jeg til mig selv, det skal ikke stå noget sten. For hvis du ikke kan nå at sige tak, så er det for sildet. Og jeg har tit gået op over kirken, sådan også tit. Så står det, tak for alt, og det står, jeg glemmer det aldrig, sådan noget. Og du kan lægge mærke til det, tit dem, hvor det ikke har et så godt ætskab. Så bare her, så kom i tanke om, hov. Men jeg så til mine børn, der skal det stå Norsten, for vi har så tak til hinanden. Og det skal man gøre, så længe man lever. For sådan er det rigtigt, du. Det er det. Så, René. Hej, jeg kan fandme ind under dig. Det er en fra i dag, den er helt ny. Så, nu har vi 11. Nu tror jeg, vi går den anden vej igen. Se, det her begynder Syrals kommune, og de har ikke slået græs endnu. Det er vi egentlig sat sammen med i skolen. Vi har sat sammen i skolen. Han kom hjem en dag fra arbejde, så satte han i stol og dø. Så det er slemt. Man kan ikke leve evigt, jo. Så får ingen pension der, men det gør det. Jeg tror næsten, det passer med klok til, vi kunne ikke være klok nu. Kvart år, jeg siger. 6:30 skulle vi spise. Ja. Så kan vi ind til her Jørgen og han er nu. Du er lidt for sikker selv, fordi de står tit herinde, de larverne. Åh, de var ikke her i dag.
Hold da fast, du. Nej, nej, nej. Ja, det er som et godt lægtøj. Det er det i hvert fald, der. Tak skal du have. Skal du have sejtrus? Nej, det skal farfar i hvert fald. Det er sundt med havestøv. Du skal have ikke for meget. Du skal have hver dag. Det har mor lige hørt i radio. Du har bare hørt efter. Radio-doktoren, han sagde, langt de fleste mennesker i dag, de sparer for meget på saltet. Det var godt, Ruth. For nogle år siden fik vi at vide, tak for de pæne ord. Og det skal være havsalt. Grov salt. 300, det er noget dyrt. Jeg kan, det bedste år, det kan jeg huske, det var 1968, der skød om i himmel 124 fasane. Vi har en gummivogn dernede, og den fyldte vi med fasane. Det er som et lasro. Nej, var fasane, det var helt så kolossalt. Der skød vi 100, det er den største dag, vi havde med til. 124 skød vi. Og jeg tror, vi skød alle rådde i Kajthorsmånden her. Men det var så spændende at stå nede ved sådan en skov der, så de klappe, de gik igennem, om de kom ud til dag. Ja. Så kom der sådan en rådig ryg med fart over, så var der kun at følge med jer. Ja. Jo. Ja. Jamen, det kan vi snart blive ved at snakke om til Montiel med Hjorte for det. Jeg har så mange oplevelser inden for Hjorte. Auha. Det er helt bestemt. Men før var jeg meget mere vild som det i dag. Ja. Uha. Solvognen så jeg, der havde været 2 uger og gøre takrende ud ved dem. Mm. Og de svedt og de arbejdede, og så var jeg ude og givet dem en øl. Så han sådan, det må vi ikke. Nå, men jeg kan bare drikke en hestevogn, så jeg, for vi må ikke have noget øl i bil. Så frem vi har en ølflaske i bil, så skal vi sørge for, at den kommer væk. Så det er jo den måde, der kan få sig jo. De må ikke drikke i... Det er for det her. Nej, så smider de jo.